Sådan. 500, mand. Oj, pris. Stop der. Dreng, kan I så komme ud nu? Ej, Karin, hun er bare så skidesur. Jeg hader hende. Hun er simpelthen den dummeste bibliotekar nogensinde. Jeg kan simpelthen ikke klare hende. Vi gider hende ikke mere. Nej. Jeg gider ikke være på det bibliotek mere. Flyt jer så, tabere. Stop! Mange tak for hjælpen. Sådan, drenge. Har du lyst til at være sammen med mig i dag? Nej, jeg skal lave lektier. Nå, okay. Monster, hvorfor er du her? Jeg er kommet for at fortælle dig en historie. Der var engang et smukt og stort træ, fyldt med flotte grønne blade. Træet begyndte at lade være med at passe på sine blade, og som tiden gik, mistede træet bladene et efter et. Pludselig var der kun et blad tilbage, men uden at passe på det sidste blad, faldt det også ned. Til sidst stod træet mutters alene tilbage med sine bare grene. Kasper? Ja, hvad er der? Undskyld, jeg aldrig vil lege med dig. Det er okay. Vil du med hjem og lege i dag? Ja, selvfølgelig.